Ja. Jeg skal sige lidt om de aktuelle arealer for skoggødsling ud fra klima- og næringshensyn. Men først lidt om det store billede for, hvorfor vi faktisk er her med den her rapporten, og det er jo, at der er international enighed om, at skog er vigtig for at reducere klimagasudslipene. Det er specielt gennem reduceret afskogning og skogforringelse, gennem øget optag af CO2, gennem skogsgødsling, og det er gennem skogsgødsel herunder gødsling og nyplantning. Og specielt nyplantning har en vældig stor effekt. Og så er det gennem at erstatte fossile produkter med produkter fra skog. Hvis vi ser lidt på den nylige udgivet rapport fra IPCC, den 5. hovedrapport, så ser vi her på venstre side udslippene under et business as usual scenario. Altså hvad man forventer, hvis man ikke gør nogen nye tiltag frem mod gennem det næste 100 år. På den anden side, på højre side, ser man, hvad der skal til, hvis man skal nå 2-gradersmålet. Og det er så fordelt på de ulige sektorer med de ulige farver. Og det man ser, det er, at der skal enorme reduktioner til i alle sektorer for at nå 2-gradersmålet. Og de reduktioner skal ske relativt raskt. Man ser en enorm reduktion i udslip allerede i 2050 i forhold til det, man forudsætter under business as usual. Og det er jo baggrunden for, at vi er her i dag, at der må store udslipsreduktioner til. Og det interessante, som er i den her figur, det er, at I ser, at fra 2050, hvis man ønsker at nå 2-gradersmålet, der må man faktisk forudsætte store mængder af CO2 fjernes fra atmosfæren. Det vil sige, det er de negative her. Det er, at der faktisk tages CO2 ud af atmosfæren. Og der er 2 hovedmåder, det kan opnås på. Det ene, det er gennem skogplantning, hvor man tager ud CO2 af atmosfæren. Den anden måde, det er gennem at bruge bioenergi med CCS. For der tages CO2 faktisk også ud af atmosfæren. Og det er lidt baggrunden for det her. Det er, at skog er vigtigt, og at vi må faktisk begynde at fjerne CO2 fra atmosfæren, der som vi vil nå 2-gradersmålet. Skogen i Norge i dag tager op over 60% af udslip fra de andre sektorer. Det vi ser her, det er, at vi ser de røde søjlerne, det er udslip fra andre sektorer. De grønne søjler, det er optaget i skogen, og det er hovedsageligt den eksisterende skog, som står for det optaget. Derfor så er skogen vældig vigtig i det norske klimagasregnskabet. Men det vi også ved, det er, at dagens høje optag af CO2 i skogen, det er til stor del en aldersklasseeffekt. Det betyder, at den ikke vil være konstant lige høj, som den er i dag. Vi forventer derfor en nedadgående trend i optag af CO2 over tid. Den figuren her, den viser i blå, der viser den de historiske data, som jeg også viste på forrige graf. Og så viser den 2 fremskrivninger af optaget af CO2 i skogen. Det her grafer fra Klimakur 2020. Og den grønne, det viser en referencebane, det vil sige, der som man ikke gør andet end dagens praksis i skogen, så kan man forvente den grønne nedadgående trend i optag af CO2 i skogen. Men det er muligt at gennem skogsgødsel, gennem aktiv forvaltning, og øge optaget i skogen over tid. Det viser den røde linjen, det viser hvor potentialet til optag gennem skogsgødsel eller aktiv forvaltning. Det, der er vigtigt at se, det er, at mange af tiltagene i skog, de virker på vældig lang sigt. Det, der er specielt ved gødsling, det er, at det virker på relativt kort sigt. Så det er et af de effekter, som faktisk på kort sigt kan give en øget optag af CO2 i skogen. Gødsling har en effekt i cirka 10 år efter tiltaget sættes i gang, mens planting har en langt længere effekt. Så hvad er klimaeffekten ved gødsling af skog? Overordnet set, så mener vi jo, det er en positiv klimaeffekt ved gødsling af skog. Der er nogle ulige mekanismer, som gør det. For det første, det øget tilførsel af gødsel det er, at det øger tilvæksten i træer og anden vegetation. Det vil sige, at man binder mere karbon i biomassen. Samtidig så må man se, at der er nogle udslip, når man skal producere gødsel.
og man skal bruge maskiner til at få det fordelt i skolen. Men det vurderes, at de udslip er små i forhold til den gevinst, som er ved øget tilvækst i skolen. Samtidig så skal man også være klar på, at der er nogle usikkerhedsmomenter. For det første så er det ikke kun den levende biomasse, man påvirker gennem tiltag, det er også den karbon, som er i jorden. På det punkt, der er litteraturen ikke helt tydelig på, hvad der faktisk sker ved øget gødsling af skog. Men vi ser ikke nogen grund til at forudsætte, at der er en usikkerhed, som gør, at nettoeffekten af tiltaget ikke er et godt klimatiltag. Men det er et område, hvor man bør forske mere på for at forstå bedre effekterne på karbondynamik i jord, ret og slet. Endelig så er der også lysgasudslip forbundet med gødsling, både produktion og i skoven. I produktionen er lysgasudslippene stærkt reduceret gennem den teknologiske udvikling, og hvis man gødsler på de rigtige arealer, jamen der er sandsynligheden for lysgasudslip relativt lille. Det, som vi forudsætter i denne her rapport, det er, at de områder, hvor der gødsles her, det er på arealer, hvor risikoen for lysgasudslip er relativt lille. Så set totalt, der vurderer vi, at gødsling er et samlet positivt klimatiltag. Dagens praksis for gødsling, det er, at vanligvis så gødsler man en gang nogle år før sluthugst. Egentlig er det lige så effektivt at gødsle tidligere i omløbet i skoven, men det er mere økonomisk attraktivt at gødsle før hugst. Der får man hurtigere retur for sine penge, for sin investering. Vanligvis tilfører man 15 kg med nitrogen per dekar, og det er Opticar Skog, hedder produktet, man vanligvis bruger, og det er tilsat calcium for at undgå forsuring med gødslingen. Og så endelig så er der bedst lønsomhed i skogbestand af god kvalitet, mest furu, men også på gran. Og det er den her praksis, som vi ser her, som vi behandler i rapporten, og som vi ser videre på. Altså 15 kg per dekar og cirka 10 år før hugst. Det er fokus for rapporten. Så hvis vi ser på omfanget de senere år af gødsling, så ser vi, at det er gået ned fra tidligere, fra rundt 1990, hvor det lå op omkring 7,5, eller endda 35.000 dekar, til de senere år, hvor vi har haft cirka 8.000 dekar i året med gødsling i Norge. Så hvor store arealer er der faktisk? Hvor store muligheder er der for at øge gødslingen? Der har vi lavet en såkaldt bruttoliste, som viser, hvilke arealer, som faktisk er tilgængelige for gødsling. Og der har vi set på, hvilke arealer er det, hvor man kan forvente en stor effekt af øget gødsling. Og det er på vegetationstyperne blokkebær, bærlyng, blåbær, småbregne og storbregne skog, på midler og boniteter med en pot-sol-profil og bartræer. Der forventer vi et relativt god effekt af gødsling, tilvæksteffekt. Det vil sige, at de fattigste lokaliteter er ikke inkluderet, og de rigeste boniteter eller lokaliteter er heller ikke inkluderet i bruttoarealet. Men i henhold til certificeringsstandarden, norsk PEFC-standard, der er det ikke tilladt at gødsle på småbregne og storbregne skog, så der er 2,6 millioner dekar, som ikke kan inkluderes i bruttolisten der. Det ser den røde boks. Det vil sige, at vi ender op med omkring 13,5 millioner dekar med blokkebær, bærlyng og blåbærskog i bruttolisten. Selvsagt så er den skog, de 13,5 millioner dekar, de er skog i alle aldersklasser, og det er det, vi ser i den her figuren. Der ser vi på venstre side, der ser vi ser år til hugstmodenhedsalder på x-aksen og arealet i de ulige aldersklasser på y-aksen. Et positivt tal her betyder, at det er skog, der er over hugstmodenhedsalder, det vil sige, det er vel ældre skog, gammel skog, mens et negativt tal her betyder, at det er yngre skog, som ikke er hugstmoden endnu. Og det, som er tilgængeligt for gødsling de næste årene, er jo det, som er rundt hugstmodenhedsalder per dag.
lidt før hugstmodenhedsalder, eller er planlagt at blive hugget de næste år. Det betyder, at arealet reduceres jo betydeligt fra de 13,5 millioner dekar. Det er ikke de 13,5 millioner dekar, man kan forvente at gødsle de næste 10 år. Det er et mye mere begrænset areal. Det er sådan set heller ikke alle de 13,5 millioner dekar, som nødvendigvis giver et bra økonomisk resultat for skovejer. For at det skal give et bra økonomisk resultat, der skal man kunne få en kvalitet af virket, som giver et bedre afkast for sin investering. Det vil sige, at man skal vælge bestand, som har den rigtige tæthed, kvalitet osv. For det, der har vi lavet en serie kriterier, et relativt detaljeret kriterier, som er beskrevet i stor detalje i rapporten, så er grund til at læse rapporten, hvis I ønsker at vide det. Men det er derfor, der er sat ind kriterier, som siger, hvilke bestandstyper er næringsmæssige bra for gødsling. Og der ender man op med, at ca. 70.000-130.000 dekar per år over de næste 10 år kan gødsles i Norge, given en god klimaeffekt og næringsmæssige hensyn. Det er dog før, at vi har set på de miljømæssige hensyn, og derfor så vil jeg for så vidt give ordet videre til Audun Rosland, som skal sige noget om miljøkriterier.